Jeg vil lige løfte opad nu. Løfte kameraet opad. Skal vi hjælpe? Fuck, jeg kan ikke se. Så rejse lidt op. Sådan der. Er det ikke godt der? Det bliver godt. Den danske økonomi lakker mod et sort hul. Jeg har glemt, det vil Liberal Alliance lave om på. Så nu skal det være slut. Den danske økonomi lakker mod et sort hul. Det vil Liberal Alliance lave om på. Jeg sagde det forkert. Så nu skal det være slut. Nej. Den danske økonomi lakker mod et sort hul. Det vil Liberal Alliance. Nu skal det være slut med stilstand, besparelser og skattestigninger. Slut med besparelser. Og stigende skatter. Nej, for jeg glemte. Slut. Fuck. Slut med Jeg kan godt stoppe nu. Vi skal have folk ud på arbejdsmarkedet. Vi skal have folk ud på arbejdsmarkedet. Og det gør os ved. Fuck. Okay. Wow, du ser vildt ud. Ved at afskaffe topskatten. Ved at afskaffe topskatten. Nej, forfra. Ved at afskaffe Filmer du? Bare bliver seriøst, vi klipper det fra så. Okay. Bid for bid. Deres frihed, bid for bid. Forbud mod burka. Nu glemmer jeg det. Jeg finder. Lov og regler. Rolle for til en afhængighed af det danske samfund. Gennem misforstået så. Dog hører man så meget om, at sygehjem Liberal Alliance vil mindske bureaukrati. Liberal Alliance vil mindske bureaukrati. Liberal Alliance vil mindske bureaukrati. Liberal Alliance vil mindre bureaukrati, så vi kan rive os fri af den rolle, den danske stat har påtaget os. Tag den op. Liberal Alliance vil mindre bureaukrati. Filmer du? En frihed og en stemme på dig selv.